Hallo, det er Chris Hart. Chris Hart, yippie! At bruge en computer kan føles som det vilde vesten, men nu skal det være slut. Hej, mit navn er Chris Hart, og jeg er dansk topsanger. Jeg kører i min sportsvogn. Død af vejen. Her kommer Chris Hart, og jeg bor i mit big ass mansion. Alene. Men når jeg ikke er på scenen, så er jeg en mega DVD-cyber-hacker. Er det bedre? E-mail sendt. It's time to stop living the hard way and start living the hard way. Og jeg har i sinde at gøre dit liv lidt lettere med mit nye produkt, Chris Hart Disk. Med Chris Hart Disk kan du hacke i din computer. Chris Hart Disk. Kom du bare her, så skal jeg vise dig, hvordan det virker. Det her, det er min lille hjælper, Jarin. Eller minidiller, som jeg godt kan lide at kalde ham. Jarin, kom så i gang med at stille op. Jarin, kom så i gang med at stille op. Man skal fandme lystre, skal han. Det plejer mine slaver. Laserdisk-formatet er nødvendigt for, at din computer kan opfange den ekstreme mængde megabyte og hacking, som Chris Hart Disken indeholder. Tilkoblingen sker lettest ved et high-speed hardkabel, som kan tilkøbes for blot 499 kroner. Men bare roligt, herfra er det rent buttplug and play. Dernæst anbefaler vi, at du slår en VHS-afspiller til som backup. Et vilkårligt VR-headset for den bedst mulige hacking-oplevelse, samt Chris Harts Hard Motion Gloves med den indbyggede Hard Tracker. Chris Hart Disk. Gigabyte. Chris Hart Disken indeholder 13 skræddersyd megahertz. Snydekoder til mine stryger. 4 håndlavede templates, som du kan male. Jeg skal lige sige, at jeg taler om noget, jeg ikke har en skid forstand på. Og man kan klikke over det hele. Cyberspace. Med Chris Harddisken kan du printe hele Google. Det er jo smart at have det i papirform, frem for at have, at man skal sidde med sin computer hele tiden. The Hard Life. Og med Chris Harddisken har du ikke brug for netfisk. Disken kommer med 4 blockbuster-film. Snøvsen tager springet, og Vildbassen. Og hvis du køber nu, så får du også denne lille bog med opskrifter på nettet. Hvis du mangler en ekstra lækker bisken, skulle du prøve Chris Hart Bisken.